Shit, forkert password. Fucking lorteprogram, mand. Kom nu, sidste chance. Kom så. Ja! Vi er inde. Så har vi 12 sekunder. Kom nu. Den spørger, hvor mange vi skal have. 100. Ja, nok af dem. Tag 200. Nej, så bliver det sådan noget. Tag 50. Kun 50. Kom nu, adressen. 5, 4, 3, 2, 1. Så er det bare at vente på, at de kommer rullende. Skal du ikke 50? Jeg troede sgu, det er mine kasser. Bang. Vi skal nok få dem drukket.